Vi starter i en slalom. Det er en valgfri slalom, det her. Det er valgfri slalom. Hen til rundkørsel, og hele vejen 9 år. 9 år. Indover. Det er ned til venstre. Hold på. Kom på. Det er mod venstre. Og det er mod venstre. Og så skal vi have en kejle. 2 kejler fra højre. 2 kejler fra højre. Og ud mod højre, og så ind mod venstre. Med det samme. Og en valgfri kejle derovre. Og ud mod venstre og venstre. Hold højre. Hold på mere, kom. Højre. Sådan der. Godt det her mere. Og så rundt, hele vejen rundt. Yes, lige nok. På, mand. Kom på nu! Og så ud mod venstre. Venstre.